Christian. Hej. Du har spurgt, om vi kunne snakke sammen i dag. Det er fordi, når jeg er sammen med andre i klassen, så tror jeg det hele tiden, jeg er ham den sjove. Jeg skal hele tiden spille klovn. Så du føler altså, at du har sådan en rolle, du tager på dig? Ja. Du skal spille ham den sjove? Ja. Så det vil sige, rollen som klovn, hvordan har du det med den rolle nu? Ikke så godt. Nej, ikke så godt. Okay. Hvordan synes du sådan, den påvirker dig? Hvordan får du det? Ja, men jeg bliver for det meste træt, og så kan jeg koncentrere mig i timerne. Så sidder jeg bare der og stirrer ud af vinduet. Okay. Så det er virkelig noget, der går dig på faktisk, at have den rolle, ja. Hvordan, hvilke tanker går gennem hovedet på dig, når du skal til at spille den her klovnerolle? Altså når du kommer ind i klassen, hvilke tanker er det så, der går igennem hovedet? Når jeg går ind i klassen, så tænker jeg, nu bliver jeg nødt til at spille morsom, ellers vil jeg andre nok ikke være sammen med mig. Okay, det er simpelthen den tanke, de tanker, der går igennem hovedet, ja. Så det vil sige, at du tænker altså faktisk, at de kun vil være sammen med dig, hvis du spiller klovn? Ja, det tror jeg. Okay. Prøv at se, Christian, jeg vil faktisk lige vise dig. Jeg har sådan et ark her med noget, der hedder den magiske cirkel. Jeg vil lige prøve at vise dig her, hvad det går ud på. Prøv at se her, den magiske cirkel er, at når du har nogle tanker, der går gennem dit hoved, så får det dig til at føle på en bestemt måde, og derefter handler du på en bestemt måde. Ja. Så det vil sige, når du tænker, nu skal jeg spille klovn, for ellers vil de andre ikke være sammen med mig. Ja. Så får du faktisk lidt ondt i maven og bliver lidt ked af det, for du har egentlig ikke lyst til det. Er det rigtigt forstået? Ja. Men alligevel så spiller du så klovnen, så det går sådan i ring her. Så det vi skal gå ind og kigge på nu, det er, om vi kan ændre ved tanken. Fordi hvis vi ændrer ved de tanker, der går igennem hovedet, så ændrer vi også ved den måde, du føler på, og så den måde, du handler på i forhold til de andre. Så det er meget det, vi lige skal snakke om i dag. Ja. Det er godt, og det er super godt, du kommer og siger det, når du går og har det skidt med det. Har du gjort nogle tanker om, hvorfor du egentlig får det rigtig skidt, når du skal være den her klovnerolle? Jeg er ikke bare en klovn, jeg er noget mere. Ja, det er du. Kan du fortælle? Hvad er du mere? Jeg vil godt være alvorlig nogle gange og stille. Ja. Før der sagde du noget om bare at være mig. Altså, så den der klovnerolle, det er simpelthen en rolle. Ja. Det er ikke den, du er inde i, føler du i virkeligheden. Hvorfor tror du, vi nogle gange tager sådan nogle roller på os? Man er sikkert bange for, hvad andre tænker om en. Ja, lige præcis. Tror du, der er andre fra klassen, der tager sådan en rolle på sig nogle gange? Det har jeg aldrig tænkt over. Nej. Det kan da godt være, at vi er sådan alle sammen en gang imellem. Ja, det tror jeg. Det tror jeg, vi er. Jeg tænker lidt på, hvordan vil du have det med, hvis du blev ved med at skulle spille den her rolle, som er ret, kan vi kalde den anstrengende for dig? Ja. Hvordan vil du have det med det? Jeg vil have det dårligt med. Rigtig dårligt. Rigtig dårligt, ja. Og hvad nu, hvis du stoppede med at spille den rolle? Hvordan tænker du så, du vil have det? Og ligesom tør at vise andre sider af dig selv? Så vil jeg nok være mere afslappet. Jeg tror, det er nemmere bare at være mig selv, end da jeg skulle spille en bestemt rolle hele tiden. Helt sikkert. Helt sikkert. Og give sig selv lov til at være sig selv. Ja. Det er meget bedre, ja. Jeg tænker lige, er der nogen fra klassen, som du rigtig godt kan lide at være sådan sammen med, og som du synes er rigtig gode at være sammen med? Tobias og Markus. Okay. Ja, og det ved jeg jo også godt. Jeg ser jer jo tit sammen. Og så tænker jeg, hvordan er de? Klovner de? Nej, overhovedet ikke. Nej? Okay. Så når I er sammen, bare jer tre, klovner du så over for dem? Nej, vi tager det helt roligt og afslappet. Okay, så I kan godt være sammen uden at... Ja. Er det så sådan, så de så vælger dig fra, fordi du ikke klovner? Nej. Så det gør de ikke? Hey, så hvordan er de sådan, hvis du skal sætte et ord på? Eller? De er afslappet og rolige. Afslappet og rolige, og det kan du godt lide at være sammen med dem, fordi de er sådan? Ja. Ja, okay.
Hvordan klovner du altid, når du er sammen med dem? Nej, vi tager det helt roligt og afslappet. Og hygger jer sammen? Ja. Så lige før der sagde du, at du havde den der tanke, der gik gennem dit hoved med, at jeg bliver nødt til at spille en rolle, for ellers kan de andre ikke lide mig. Ja. Med Tobias og Markus, der kan du faktisk mærke, at der er det ikke sådan. Mm. Så du kan godt give dig selv lov til bare at være dig selv, og så kan de andre alligevel godt lide dig, eller hvad? Ja. Ja, okay, men det var jo vigtigt lige at få den med, ikke også? Ja. Okay. Jeg tænker, Christian, at det kunne være godt at kigge på en alternativ tanke, Ja. og ændre den tanke. Mm. Altså, når du kommer ind i klassen nu, så kommer den automatiske tanke, nu skal jeg være sjov og klovne, for ellers kan de ikke lide mig. Ja. Har du selv et forslag til, hvordan du kunne ændre den tanke, så du ville have det meget bedre, når du kom ind i klassen? Ja. Ja, må jeg prøve at høre? Jeg skal være i det humør, jeg er i, og bare være mig selv. Ja, jeg skal være i det humør, jeg er i, og bare være mig selv. Mm. Det lyder faktisk rigtig enkelt og dejligt. Ja. Ja, hvordan ville det få dig til at føle, tror du, hvis du havde en tanke? Jeg vil blive afslappet, og jeg vil have det bedre med mig selv. Ja, og hvordan vil du så handle, hvis vi tager den magiske cirkel, tanke, følelse, handling? Ja, jeg vil nok ikke blive ked af det bagefter, og ikke så træt. Ja, og bare være stille og roligt. Ja. Ved du hvad, Christian, jeg kunne rigtig godt tænke mig, at du lige skriver de nye alternative tanker ned på sådan et huskekort. Mm. Og det her huskekort, det kan du have i lommen, eller i skoletasken, eller en skuffe derhjemme. Ja. Og det er dit personlige kort, fordi så kan du tage det frem en gang til, ja, hvad var det nu? Det var sådan der. Ja. Så prøv du lige at skrive ned, du må gerne sige højt, mens du skriver, hvad det er, du formulerer. Være i det humør, jeg er i. Og så sagde du, hvad er det humør, jeg er i, og bare Være mig selv. ja, og skriv den også. Den er rigtig vigtig. Være mig selv. Det lyder rigtig, rigtig godt. Det lyder som en rigtig god tanke at have i stedet for. Ja. Ja. Hvis der nu er nogen fra klassen, der siger igen, nå, hvorfor siger du ikke noget sjovt i dag? Eller hvorfor klovner du ikke? Eller hvad kunne du så sige til dem? Jeg kunne sige, at jeg er i det humør, jeg er i, og så er jeg bare mig selv, og jeg har ikke lyst til at være sjov i det. Så i virkeligheden bare også bruge den, altså når du skal snakke med de andre, ikke? Ja. Det lyder rigtig, rigtig godt. Ja. Fordi så er du jo fuldstændig ærlig og fuldstændig dig selv. Ja. Ved du hvad, Christian, nu får du huskekortet med hjem her, og så synes jeg, så kan vi jo lige snakkes ved om en uge, hvordan det sådan er gået. Hvordan du synes, det er gået. Så hvis vi nu ses på næste onsdag, bare samme tid, skal vi ikke gøre det? Jo, tak. Godt. Vi ses, ja. Hej hej.